So now. Spiller en hvide. Er det ikke okay? Jo, det synes jeg. Den anden også. Eller den anden. Jeg er rædselsslagen for at gå i gang. Jeg har ikke skrevet noget som helst i over et år. Det er ikke en eneste sang. Jeg forstår godt, at du er en lille smule sådan touch omkring de her ting. Det er den helt nye ting, og så kigger du rundt, og så ser du ting i folks fjes og ved ikke, hvad det er. Jeg synes ikke, Rocket Brothers er færdig. Jeg kan ikke gøre noget. Stop det der, Mads. Nej, Kasper. Det har ikke noget med dit basspil at gøre. Det er nemt nok at bare hive noget ud af røven. Bare kom Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op nu. Er der ikke nogen andre, der kan give en hånd her? Det, som er svært, det er at tage noget ud, som er ærligt og sandt. Det er for nøje, altså, fordi hvis der sker noget, hvis der går noget galt, eller hvis du faktisk bare bliver lidt nervøs, ikke? Så hey, så fuck det, altså. Ja, du skal slukke kameraet, men jeg kan ikke rigtig. Have you heard of Pink Floyd? Oh yeah, Pink Floyd. Yeah, no, I've heard of Pink. Jeg får en telefonopringning fra Roger Waters, som er den tidligere bassist og hovedsangskriver i Pink Floyd. Han står og har brug for en ny guitarist og en sanger til sin verdensturné. Jeg skal tale med bandet, men jeg skal overbringe dem den dårlige nyhed. Altså, man går ikke og føler sig som en kunstner hele tiden, bare fordi man har udgivet 3 plader. Jeg gør ikke i hvert fald.